I dag skal vi ud og lede efter en delikatesse, som er blevet stor på blandt andet Noma. Og det vi leder efter i dag, det er orangemyren, og den ser cirka sådan her ud. Nu skal vi ud og se, om vi kan finde den. Den lever tit henne ved birketræerne, så vi skal lige prøve at se, om vi kan finde et godt sted at lede. Hov, der er birketræer derovre. Lad os gå over og se, om vi kan være heldige. Ja, vi er heldige. Der er faktisk myrer her, så er det jo bare lige om det er de rigtige. Men det kan man teste ret nemt ved lige at smage på dem. Så nu finder jeg lige en her. Nej, det var ikke den rigtige. Den smagte overhovedet ikke af citrus. Vi prøver lidt andet sag. Vi prøver her. Der er myrer. Og vi tester lige. Ja, det her det er den rigtige. Vi har nu fundet orangemyren. Og hvis I kommer tæt på her, så kan I se, at det er en lille, fin, sort, meget blank myre. Og hvis man smager på den her, så smager den altså rigtig dejligt af lidt citron eller appelsin. Og det er jo en dejlig delikatesse, man kan bruge til mange spændende retter i det danske køkken. Så dem samler vi lige en masse af, og så afleverer vi dem hos Noma. Og så er det bare at komme ind og smage.